Hej Mads. Hej med Velkommen til Dropzone Danmark. Mange tak. Hvad skal du opleve? Jeg skal ud og spille faldskærm. Ja? Ja. 4,5 kilometer. 4,5 km, ja. Det bliver spændende. Er du fedt? Ja, meget. Hvad glæder du dig mest til? Det frifald. Det frifald? Ja, det frifald. Ja. Og så lige når man hopper ud af flyveren, det tror jeg, det virkelig griner. Ja, det er maven. Ja, det tror jeg. Fedt. Og nu må vi se. Ja, hvordan har nævren det? Jamen, jeg har jo ikke rigtig prøvet det før, så lige nu der tænker jeg, at det er okay. Men jeg tænker, når jeg kommer op, så kan det godt være, at jeg skal tisse igen. Men ikke. Nu må vi se. Ja, vi er bare kommet op. Lad os prøve det. Få en high five her. Fedt. Mads. Excited? Yeah, very excited. Your turn is about to come up. Let's go jump. Yeah, let's go do it. Yeah. Thank you! Oh yeah, man. Oh yeah. Oh, yeah. Yeah. Pull down the left. Oh yeah. Fuck, det var fedt. Velkommen ned, Mads. Det var fucking fedt. Ja. Hold kæft, det var sjovt, mand. Tak for Det var dig. vildt. Oh ja. Totalt griner. Hej Mads. Hej. Velkommen ned. Jo, tak. Hvordan var det? Det var fucking fedt. Ja. Altså, det var sindssygt griner. Tiden gik meget hurtigere, end jeg havde regnet med. Det var bare for vildt, det der. Ja. Det skal jeg prøve igen. Ja. Altså, det var fucking sjovt. Fedt. Det var mega Så fedt. det er måske solokursus næste gang. Ja, måske. Det tænker jeg i hvert fald. Det har jeg i hvert fald overvejet, om jeg skulle prøve. Men nu skal jeg lige prøve det her først, og det var fandme sjovt. Hold kæft, det var sjovt. Mega Fuldstændig fedt. surrealistisk. Ja. Så, ja. Men tusind tak, fordi du sprang med Dropzone Danmark. Ja, Du får selv din tak. high five herfra. Det var fedt.